er på vej til brandstationen, fordi at der er sådan noget brandmand for en dag. Der var sådan lige lidt efterslæb. Du så godt lige rundt. Ja, men der er sådan lidt efterslag, fordi de her unge der, de er fandme længere om der. Men vejret er fedt, og vi glæder os bare helt vildt, fordi at måske så trænger vi. Hvis vi er ikke rigtig heldige, så er der måske sådan noget skum. Så det også var dengang, hvor vi var ude og, hvad hedder det? Hedder det Hero Run? Klaus, det var der var det der skum. Det var kæmpe hit. Så, og så sad jeg sådan lidt og tænkte på, at det her hår, det er virkelig irriterende, ikke? Fordi man har altid cykelhjelm på i den her by, når man bor. der er altid sådan nogle pædagoghester, hos han, så de kan være i cykelhjelmen eller løstår. Må jeg se jer? Hvad så? Se min sokker. Det er brandmandssokker. Sej, mand. Så er vi klar. Så er vi kommet til brandstationen og prøver at se de flotte brandbiler. Det er ikke så slemt endnu. Nej, det brænder ikke så meget. Det er flot, hva'? Så tager vi den. Er det forbudt at ramme personalet? Det var ikke ude. Skal ramme hele den, mener du? Pop, der var på. Hvis du har været i handsken, ja. Nu må der jo mad derhjemme, der går ild i ja, nu skal der jo klejme til jul. Er det det? Der må man ikke putte vand på, du. Nej. Der er rigtig store flammer. Kan du holde fat op på sådan nogenlunde? Så får man den lige i hovedet. Sådan der. Ja, præcis. Så går I bare stille og roligt over til. Og så stræk armen. Så ligger du bare låget ud, så går op til kanten. Så ovenpå, så skal vi lige hov. Sådan der. Og så tæller vi til fem. Tæl til fem. Tæl. Tæl mere. En. To. Og så siger du voila. Så er der ikke noget i. Ej, hvor er det godt. Du kan godt blive brandmand. Altså igen. Ej, altså det er noget værre noget. Skynd dig for slukket, Dagmar. Jamen, jeg sagde, I skulle sige det henover. Hallo, hallo. Den er død. Sådan. Klar. Hvis nu der har været et trafikuheld for eksempel, så vil vi rigtig gerne ind til passageren, der sidder derinde, så ambulancemandskabet kan komme ind og hjælpe. Og det første vi gør, det er altid at skabe stabilitet i bilen. Og det gør vi med de her klodser. Når vi har gjort det, så tager vi luft ud af dækket. Så ringer man efter hjælp. Hvad er nummer i dag? Det er det. Og så er vi fundet ud af hjertestop. Og så
så heldig, at der var så en her ved siden af. Det er sådan en, man kalder det, en hjertestang, ikke også? Det er en idé, ikke også? Men sådan en ballene rundt omkring. Og den kunne man så pille ned, og nu har vi så pakket den ud, ikke også? Og patienten, han skal bare brystkasse, eller hun skal, for at hensyn til, at det skal være direkte påvirkning af læge her. Og nu er vi jo to, så er der en, der kan gå i gang med at trykke, men nu kan vi så ligesom, det kan vi gøre bagefter hernede. Starter vi den der. Og vi har sat det her på, der er et kryds, det skal være lige præcis. Apparat OK. Så kan I se her, hvordan... Vær rolig, kontroller bevidsthed, tilkald hjælp. Ja. Vær rolig, kontroller bevidsthed, tilkald hjælp. Jeg trykker først, så vi er nede på. Skab frie luftveje. Det er det, vi har. Kontroller vejrtrækning. Det er det, hvor nede lytter, gør vi her. Og der var jo ikke nogen. Anbring defibrilleringselektroderne på patientens bare bryst. Så er der skjort på, det er væk med det. Hård, anbring defibrilleringselektroderne på patientens bare bryst. Rør ikke patienten. Analyserer. Så er det, man skal gå væk. Nu skal jeg ikke. Om lidt skal vi måske ikke i sted. Ja. Rør ikke patienten. Analyserer. Stød anbefales. Så er der en, der skal trykke. Rør ikke patienten. Tryk på den blinkende stødknap. Vi viser. Du kan trykke på den, der blinker. Der sker ikke noget. Ja. Bare tryk hårdt. Ja. Stød afgivet. Giv hjertemassage og indblæsninger. Så kan vi gå ned på gulvet, fordi... 2, 3, 4, 5, 6. Og det gør du op til 30. Ja. Ja. Så tæller du dig højt. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Så skal vi så give. Og der går man tilbage og åbner munden og blæser ind i munden to gange. Men det gør vi ikke her, for du er corona. Og så fortsætter man. Men nu er der en af de andre, der kan. Vil du? Vil du? Vil du? Jeg vil ikke prøve. Ja. Hej, Malaya. Synes I ikke, det var sejt at prøve at slukke ild? Jo. Ja. Og Dagmar prøvede. Ja. Du slukkede gryden, ikke? Og Dagmar slukkede det store fad med ild. Mor, se, hvor mange tallerkener jeg fik. Nå, det var vist en fejl. Og så er der pølser. Se, brandmændene. Og kaffe. Synes du, det er hyggeligt? Ja, ja. Der er røgdykker derinde. Ja, det var de der, de brugte, da de klippede bilen op. Du skal komme ud med et barn, Dagmar? Nej. Jo. Nej, børn derinde. Der er et dukkebarn. Nej. Jo, du skal ind og finde barnet. Så ind og finde det. Så skal Vera med. Ja, Vera kommer. Barn derinde. Kan du finde dukken?
kriterier om, hvad er målet? Åh, der er meget rynde. Ja. Kig mig. Må jeg se? Åh, ja. Kan I vil kaffe jer? Ind og prøv at se, om I kan finde barnet. Ikke når det er det der. Sæt. Hvad hedder du så? Dagmar. Nu er vi taget ned i Hugo Skov, efter at vi har været ude og være brandmand. Og pigerne sidder og tegner i deres malefører. Så hentede vi lige Bertram på vejen. Og nu har vi en ordentlig slant af vores madbudget her. Værsgo. Tag slikpinden ind i munden. Så sidder pigerne her og hygger. Så nu skulle der gerne komme noget dejlig musik. Dejlig øl, dejlig musik. Og dejlig vejr. De smager mega godt. Vi holder ude på hovedvejen. Og ja, de er sure, ikke også? Nu har vi brugt alle pengene på Hugo, så nu må vi plukke os til noget frugt til madpakkerne. Smager mega godt. Mm, er de gode, damer? Ja. Yes. Ja, fuglene skider, hvad de vil, ikke? Så damer lige ved at vaske vores blommer, som vi sankede. Det ligner citroner, men det er blommer. Ja, det smager mega godt. Syrlige er gode. Syrlige er gode. Hej damer, du er helt røde kinder. Ja. Var det sjovt at være ude som brandmand? Ja. Hej vejer, og ned og høre jazzmusik og få sodavand. Jazzmusik, det var ikke lige det bedste. Det var virkelig dårligt. Ja, men så kunne vi hygge mere med slikpind og saftevand, skal jeg sige, sodavand i fik, ikke? Ja. Kan I sige tak for dag? Jeg tror, vi slutter vores video her, fordi ellers bliver den simpelthen så lang, ikke? Mm. Så vi ses senere. Tak for jeres kommentarer, og jeg kan høre, der er mange, der skal ud og sejle på krydstogt og alt muligt, så rigtig god tur til dem, der skal afsted. Det bliver jo fedt. Vi har været på krydstogt. Vi har også været på krydstogt, ja. Hej, vi ses. Hej, vi ses.